Okay, den kører nu. Det her, der sker nu, det er meget dramatisk. Birgitte, hun står i den forkerte side faktisk, og skal til at bestille en suppe ved den legendariske Superman fra Seinfeld. Birgitte, du står forkert i køen. Sådan, det hjælper. For dem, der ikke kender Seinfeld, så... Jeg orker ikke at forklare det. For dem, der kender Seinfeld, der er det her noget af det mest spændende, man næsten kan opleve. Bliver det no soup for you, eller bliver det en lobsterfisk? Vi afventer spændt. Jeg tror lige, vi laver en ny filmafslutning, fordi det tager åbenbart lidt længere tid end i Seinfeld, det her. Birgitte har rykket til venstre, som reglerne kræver. Nu venter vi på at få overrakt suppen. Og forhåbentlig brokker hun sig ikke over, at der mangler brød. Det er nu finalen for suppebestillingen. Der står en mand, der ikke kan beslutte sig. Det synes jeg er ret uprofessionelt. Jeg havde ventet en no soup for you, men man følger åbenbart ikke helt konceptet. Velkommen tilbage til finalen. Birgitte har fået suppe. Det var ikke en no soup for you. Og Birgitte er glad.